bliver nødt til at spise noget, Birgitte. Du kan jo ikke leve af kaffe og viser alene. Dejlig hjemmebag, min kone har bagt til dig. Hvor sørme heldigt. For her er jo hverken vådt eller tørt. Hvordan har du det? Du vender bortset fra meningsmålingerne og den negative presse. Ja, det koster at sidde i regeringen, men sådan har det jo altid været. Du kan også se, hvem der profiterer på det. Jeg arbejder på tid. Præcis. Så du kan godt forberede dig på at arbejde på tid, de vil presse dig den kommende tid. Hvad vil du råde mig til? Jamen, giv dem lidt af det, de vil have. Men ikke det hele. Hvordan går det derhjemme? Det ved jeg ikke. Eller det går ikke. De sidste 3 uger har vi bare prøvet at undgå hinanden. Vi skifter til at sove i huset og være sammen med ungerne. Og så bilder vi mænd, at den anden er på arbejde og sikkert snart kommer hjem. Og så smiler vi. Og hvor er Philip hen? Ja, det er så et godt spørgsmål. Jeg tror, han ser en eller anden. Det kan også være lige meget, tror jeg. Ja, jamen, jeg ved godt, det kan virke sårende for øjeblikket, men altså i det store billede, så... Ja, så behøver det ikke at være slut. Min mand er sammen med en anden, Bent. Ved du hvad, jeg kender ikke et eneste ægteskab på Borgen, der er lykkeligt. Og ved du hvorfor? Fordi lige så dygtige vi er til at lave kompromiser i vores arbejdsliv, lige så dårlige er vi til det i vores privatliv. Ja, det er rigtig svært at lave kompromiser, når man ikke engang taler sammen. Jamen, så tag hjem og snak med ham. Jamen, altså, du kan lige så godt gøre det. Du kan jo koncentrere dig om dit arbejde. Arrangere jer ud fra de muligheder, I har nu. Ja, man kan ikke være lykkelig hele tiden, men man kan arrangere sig. Arrangere jer. Og spis så den bolle.